I møder Brøndshøj i dag og vinder knepen 1-0. Hvordan kan det være, at I havde så mange problemer mod et første divisionshold? Jamen, vi har snakket om derinde, at vi spiller for langsomt, når vi har bolden, når vi leder for meget efter en aflevering og frem i banen. Så vi skal bare spille hurtigt og lade bolden løbe. Men jeg synes egentlig, at vi skaber en rimelig mange chancer. Vi skal bare tage at få puttet dem ind. Men som du siger, det var en knepen sejr, men det var også en sejr. En sejr er selvfølgelig en sejr. Nu gav det ikke 3 point, men det giver selvfølgelig lidt selvtillid. Hvad imponerede dig mest ved Brøndshøj i dag? Jamen, jeg synes, at deres målmand står en rigtig god kamp. Han har et par gode redninger ved mig selv, og en ved Uffe, tror jeg også, i første leg. Så jeg synes, at han var ham, jeg lagde mest mærke til for Brøndshøj. Ja, I brænder jo også et straffespark på ham. Skal der være stor forskel på et første divisionshold og et Superliga-hold så tæt på Superliga-starten? Ja, selvfølgelig skal der det. Det skal der. Som jeg selv sagde før, at vi spiller for langsomt, og vi kunne sagtens komme frem til flere chancer, end vi kommer frem til, men ja, vi mangler selvfølgelig skarphed i vores afslutninger, men det håber jeg og tror på, at vi også kommer til at se en forbedring i de næste par dage. Men selvfølgelig, der er også noget positivt ved, at vi holder nullet, som vi har arbejdet meget på, specielt på vores standardsituation, og dem har vi haft problemer med sidste sæson, så det var positivt at se. Hvad sagde træneren til jer efter kampen? Jamen, vi snakkede lidt om, at vi spillede for langsomt, og vi leder for meget efter en aflevering frem i banen på den tætteste spiller, der er der, hvor vi skal kigge lidt længere og kigge på nogle af vores dybdeløb, vi har, når de står højt, eller finde mellemrummet. Jeg synes i anden halvleg, der, som vi også snakkede om derinde, det er, at Kim og Nord var gode til at finde rummet i mellemrummet i anden halvleg, som vi skal blive bedre til at spille frem i. Så det var mest af alt det, og så selvfølgelig, at vi holdt nullet på standard. Så alt i alt, hvad tager du med dig fra dagens kamp? Jamen, selvfølgelig vores... Altså, vi lærte, at vi sagtens skulle blive bedre, og vi mangler et trin endnu. Men det ser positivt ud med hensyn til vores standardsituationer. Vi skal bare blive bedre til at holde tålmodighed og spille hurtigt og vælge de rigtige beslutninger.